Hej, jeg hedder Åsa, og jeg går i 5. dag på Højby skole. Og jeg hedder Benjamin. Jeg går også i 5. dag på den her skole, Højby skole. Vi skal sådan fortælle lidt om elevbag. Der er sådan en side, der hjælper dig med, der hjælper dig og din lærer med, så læreren kan se, hvordan du har det i skolen. Og så er der også det, at hvis du har haft det rigtig dårligt, så kan din lærer se det og hjælpe dig med at stoppe dem, der måske driller dig. Og også hvis du virkelig har brug for hjælp, så kan din lærer komme hen til dig og hjælpe dig lidt mere. Og så også hvis du har virkelig brug for at få et lille forskud i klassen, på grund af at du er virkelig bagud med lektier, så kan hun give dig nogle fif til, hvordan du hjælper dig selv. Elevbag er også dejligt nemt, fordi det er meget enkelt, fordi du skal bare lige logge ind. Altså du skal jo gå ind på siden, og så skal du logge ind, og så skal du rette på sådan nogle skyder, fordi der skyder. Og vi gør det næsten hver dag nu, fordi det er blevet sådan en vane. Det er nemlig rigtig rart at gøre det. For du finder ud af, at jeg har faktisk deltaget ret godt. Og så hvis du ikke har, så kan du få mere hjælp, så du kan føle, at du har det godt. At du kan deltage meget mere, hvis det er, at du får den hjælp, du har brug for.